Sorø Erhverv og Sorø Kommune har igen i år jobmesse for 7. og 8. klasse. Og som I kan se i baggrunden, så er der rigtig, rigtig mange mennesker. 800 unge mennesker kommer på jobmessen for at høre om de jobmuligheder, der er. Der er 106 fag, man kan komme i lære i. Og når man så har en uddannelse, så er der mulighed for, at man kan læse videre. Og så er der 900 muligheder. Hej, jeg hedder Alberte, og jeg går i 8. X. Og jeg skal så interviewe Jakob, som går på Sorø Akademi. Og sådan høre, hvordan det er at gå på akademiet. Hvorfor valgte du akademiet? Jo, for det første, jeg valgte akademiet, fordi det var ret tæt på der, hvor jeg boede. Men så synes jeg også, at de havde mest sådan at byde på i forhold til, hvad jeg godt ved måske i fremtiden. Hvad var det, der gjorde det spændende, siden du sådan valgte akademiet? Hvad det gjorde spændende? Jeg synes, at det også bare er nogle generelt gode rammer, de har. Og så også har jeg fået, god feedback fra nogle af mine lidt ældre venner, og dem der var en overgang over mig. De synes, det var ret fedt at gå der. Så det var faktisk mest der, hvor jeg... Hvilke linje har du så sådan valgt? Jeg har valgt matfys, så det er matematik og fysik på A-niveau. Bagefter jeg kan nyde, så tror jeg, jeg rigtig gerne vil ud at rejse. Og jeg skal lige tænke over, hvad jeg faktisk gerne vil. Men jeg regner med, at jeg gerne vil studere efter os. Videregående. Kan du så give noget sådan feedback til andre, der godt vil sådan på akademiet? Jeg tænker, hvis man gerne vil akademiet, så er det virkelig fordi, man sådan skal have lyst til det. Det er ikke bare noget, man skal gøre. Man skal ikke bare følge efter alle andre. Man skal gøre det, fordi man har lyst til det. Er sådan akademiet sådan et højere niveau end sådan andre steder? Altså nu er det ikke, fordi jeg har sådan været så mange andre steder, men altså på en måde ja, så vil jeg tro det. Men det er jo også på generelt gymnasiet, der er der et okay højt niveau. Hej, jeg hedder Alberte, og jeg vil så godt interviewe Mathilde. Hvad vil du sådan efter 9. klasse? Jeg tænker, jeg gerne vil i 10. klasse. Hvad vil du sådan så efter 10. klasse? En EUD eller en EUX. Hvad er sådan det? Ja, det er sådan det lidt mere praktiske, end det sådan boglige. Hvad kan man sådan, når man tager dem, hvad kan man sådan blive eller uddanne sig som? Man kan både blive håndværker, og så kan man også få studentereksamen og studenterhue. Okay. Hvad er dine forældres uddannelse? Min mor, hun er laborant, og min far, han er mekaniker. Har de sådan været med til at bestemme, hvad du sådan skal efter? De har ikke bestemt det, men de har været med til sådan at vælge det. Nu skal jeg interviewe Astrid. Ved du, hvad du skal efter 9. klasse? Ja, jeg skal på efterskole. Hvilken efterskole skal du på? Altså, vi har ikke rigtig fundet nogen endnu. Vi skal rundt og kigge. Ved du sådan så efter, hvad du skal efter efterskole? Ja, der skal jeg på gymnasiet. Hvilken gymnasie skal du på? Jeg tror, det bliver Slagelse. Er det sådan gymnasiet eller det andet? Det ved jeg faktisk ikke nu. Det har jeg ikke fundet ud af det. Hvorfor vælger du ikke en håndværkeruddannelse? Det interesserer mig bare ikke rigtigt. Og nu skal jeg så interviewe Elise. Hvordan synes du så, at Pedersborg Skole er? Det er godt. Hvorfor er det godt? Det er bare sådan lidt af hvert. Det er sådan, ja, klasserne og skolen og sådan. Ved du sådan, hvad du skal sådan efter 9. Efter 9. vil jeg nok på akademiet, men jeg tænkte mig at tage på efterskole ind i det. Så du sådan skal tage på efterskole sådan i 9. klasse så næste år? Ja. Okay. Ved du så, hvad du sådan vil efter akademiet? Nej, jeg har ikke sådan lige hvad fremtidsplaner lige nu. Hej, jeg hedder Alberte. Jeg skal interviewe Thomas, som er min lærer fra Pedersborg Skole. Okay, Thomas, hvorfor valgte du at blive lærer? Det er en lang historie. Til at starte med var det fordi jeg havde brug for et job, jeg kunne uddanne mig til, mens jeg var derhjemme og passede min familie. Og det kunne jeg som lærer. Men meget hurtigt fandt jeg ud af, at jeg skulle have været lærer altid. Alt det der med børn, der udvikler sig og bliver voksne, det er bare noget jeg elsker at være med til. Hvad har du som fag, eller hvad du lærer i? Mest matematik, og så noget fysik og noget samfundsfag og noget engelsk. Lidt spredt rundt omkring, men allermest matematik.
Hvad for et seminarie har du sådan gået på? Så var jeg på, nu hedder det Absalon, men UCSJ i Roskilde. Men igen, mest over internettet, så jeg er egentlig, mit seminarie var mest derhjemme foran min computer, mens jeg arbejder med nogle andre ting. Har du nogle linjefag? Ja, det er så matematikken mest, og så har jeg også engelsk, og jeg er lige ved at gøre fysik færdig. Hvad er det bedste ved at være skolelærer? Jamen, det er stadigvæk det der med, at man kan få lov at se, hvordan unge mennesker, de vokser og udvikler sig og bliver klogere. Det er at vide, at jeg er der for, mit job er at hjælpe jer med at være i stand til at få et godt liv. Og det er bare det vigtigste, jeg overhovedet kan forestille, hvad jeg kan lave.